folkemøde, der er i gang, og der er masser af mennesker på Bornholm, og natteravnene er selvfølgelig også. Ja, var det godt at se, hvis der er aktivt. Hvad er det fedt? Hvis der er husk, at vi kunne gå den nat der, det var simpelthen så godt, fordi det havde været så meget. Hej natteravn. Lige en hilsen her fra folkemødet. Som I måske ikke kan høre på min stemme, så har jeg været i et hav af debatter. Og det har simpelthen været fantastisk inspirerende. Jeg vil gerne bruge anledningen til at sige mange, mange tak for det kæmpe store stykke arbejde, gør hver eneste dag